velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Vi har taget ud til julemarkedet, helt præcis ude ved Kirsbærgården herude ved Sejs Svejbæk. Og jeg står med Carl her, som jo ejer stedet her. Og Carl, hvad er det for noget julemarked, vi har her? Ja, det er et julemarked, som startede allerede i 2006. Vi havde lejet ud til nogle kunstnere, som så fik den idé, at det skulle da også være et julemarked. Og så begyndte vi i det små med at tage lidt af laden med, og det udviklede sig, så nu er faktisk hele gården jo med. Min kone og jeg, vi arrangerede det sidste gang i 2010, og grund til, at vi stoppede der, det var, at mit hjerte, det var jeg ikke sikker på, at det kunne klare en sæson mere. Så var det stop for julemarkedet nogle år, og så kom der nogen og lejede bygningerne i to år og lavede julemarkedet. Og nu her på det sidste, der er så to andre, som har i de sidste to år, som har lejet det ind. Niels Vinter og Inge Sommer, som så har arrangeret det også i år. Og vi håber da på, at de har energi til at arrangere det næste år, for de går et enormt stykke arbejde ud af det. Og du står så og sælger juletræer? Ja. Nu er det jo lidt tidligere at sælge juletræer, men som et led i julemarkedet, så det behov, som er for folk at købe juletræer allerede nu, det opfylder jeg. Og hvad er det for nogle juletræer, du har? Vi står jo omkranset med juletræ her. Hvad er det for en slags? Det er normandsgran. Det er, tidligere var det jo altid rødgraner, men rødgraner kan ikke holde nålene. Det kan normandsgranerne meget bedre, og det kan man jo se på. De første juletræer, som er fældet i år, de er fældet for en måned siden og sendt til Tyskland. Så de har sværere ved at holde nålene, frem for at de bliver fældet i dag, eller de næste to weekender har åbent hele tiden, så folk kan komme og købe. Og når man ser på juletræerne, som de står nu, så ser man nogle poser, som hænger på dem. Det er fordi folk allerede for tre måneder siden begyndte at hænge plastikpose på med deres navn for at reservere et juletræ til dem. Og tidligere, der havde jeg sådan på marken hernede, før det blev bygget, der havde jeg sådan, at folk selv kom og skovede. Og når det så var børn med, så havde jeg købt nogle små juletræer sådan i 15 cm højde. Sådan at når det var børn med ved træfældningen, så fik de lov at plante et nyt træ. Og det var sådan lidt handelstaktik, sådan at børnene kunne sige, vi skal op og se til vores juletræ, det vi plantede sidste år, og så forventede det, at så købte man et igen. Ja, det var jo meget, ganske smart fundet på det der, Carl. Finger.
Jeg står her med Niels Winther, som er den, der organiserer det her julemarked ude på Kirsebærgården. Karl og Lise, som ejer gården, de har holdt det i, jeg ved faktisk ikke, hvor længe det går tilbage, men i mange, mange år. Og så desværre for en, jeg tror, det har været en 6-7 år siden, der fik Karl en lukkehop, og det gjorde så, at de egentlig stoppede med julemarkedet. Så for 4 år siden, så var der så 2 lokale herude, et ægtepar, som startede julemarkedet op igen, fordi de syntes, der var en god idé. Og der kom vi så herude, min kone og jeg, for at sælge honning, og hun laver sådan noget håndarbejde og sådan noget. Og vi syntes, det var rigtig hyggeligt herude. Så sidste år, der blev der lidt tvivl om de i det hele taget ville gennemføre det igen, de 2, som havde startet derop. Og jamen, så syntes vi, at det kunne da egentlig være spændende at prøve det. Vi har tidligere rådet med sådan nogle ting. Vi har været involveret i Riverboat for nogle år siden, og jeg har altid gjort en del i foreningsarbejde. Så vi syntes, det var skægt at tage det op igen, fordi der kommer rigtig mange mennesker herude, og det er nogle gode lokaliteter, der er det set herude. Så vi prøvede at starte op igen, og det viste sig, at der var en god opbakning til det, og det har der været igen i år. Så det er sådan den vej. Der er jo efterhånden kommet mange julemarkeder rundt omkring, og så har jeg spørgsmålet, hvad gør du for ligesom at tiltrække dig opmærksomhed og få kunder herude til det her specielle julemarked? Jamen altså, man kan sige, mange af dem, der kommer her, det er jo nogen, der er kommet her, sådan set, som var allerede stadig holder herude, dengang vi overtog det. Her i år, der har der så været nogen, som af forskellige årsager er sprunget fra, fordi de har været forhindret i at komme og sådan noget, så vi stod og havde faktisk et hul på 10 stykker. Og det var sådan lidt, men der har vi så prøvet at annoncere, dels igennem Facebook og mund til øremetoden, og det har vist sig, at vi har fået 10 nye ind. Og blandt andet så inde bagved, hvor vi har fået et ekstra rum med, hvor vi har lavet en food hall. Det har så været, der har vi nok været lige sent nok ude med at få det. Der er 2, som har været herude tidligere, Korsholm Vin, som var her sidste år og forrige år, og Vin og Vin inden for Silkeborg, de har været her for længere tid tilbage, men de er her begge 2 og har nogle spændende ting med, og vi regner med til næste år og også have en slagter og eventuelt en bager med derinde, jo. Fordi det er sådan, det er noget, der trækker lidt mennesker, og ellers så er det jo, som sagt, mange af dem er nogen, der har været her tidligere, og så har vi så fået nogle nye ind. Ja. Vi må jo sige, at når vi sender det her program, så er julemarkedet jo overstået. Men du regner helt sikkert med, at også til næste år, til næste jul, at der vil være et julemarked her på Kirsebærgården. Ja, altså nu her, når vi lukker ned i dag, så holder vi lige en evaluering med de stadholder, der er herude. Og der skal vi så ligesom løje stemningen. Altså ud fra det, som vi kan fornemme nu, Der er der helt klart interesse for, at det bliver holdt igen, og så er vi der. Hvis ikke, at der skulle ske et eller andet, så er vi på den igen. Og så du har i hvert fald mod på det? Jo, helt sikkert jo. Altså det er jo det, selvfølgelig, vi bruger en masse tid på det og sådan noget. Altså der er en del klargøring herude, og der er selvfølgelig også noget oprytning og sådan noget, men altså, I kan jo prøve at se, hvordan det ser ud rundt omkring. Altså der er jo mange mennesker, glade mennesker, og så er det sjovt at arrangere sådan nogle ting, ja. Nu kan det jo være, at der er nogen, der sidder og ser programmet her, der har et eller andet, de kunne tænke sig selv til julemarkedet næste år. Ja. Hvordan kommer de så i kontakt med dig? Jamen, de kan henvende sig jo til mig. Og hvordan gør de det? Jamen, altså enten på telefon 22 57 87 95, eller også på mail nr.vinter@gmail. Så altså, men det er jo så lidt begrænset, hvor mange vi kan have herude, og altså der er en begrænsning herinde i stallen, som vi står nu her på, var det 20, jeg mener det er 20 stadepladser, der er herinde, og så har vi så ude i laden også, men der er der så lidt et problem, at der er koldt derude, der kan vi ingen varme få på, så det skal helst være sådan nogle vikinger, der står derude med nogle ting, som helst kan holde sig i kulden der. Som jeg forstår det, så er der stort set det udsolgt på altså, stadepladser? Ja, det er der på nuværende tidspunkt. Altså, vi er helt fyldt op herinde, og som sagt, så er der plads i det, som vi kalder food hall, der er det nye tilkommende. Der kan vi have plads til en bager og en slagter mere. Niels, du sælger jo også selv honning. Det kan være, at vi lige går over til din lille bod der og få en smagsprøve på din honning. Ja da, helt sikkert. Vi går derover. Ja.
så kan vi jo se, du har noget honning her, Niels. Ja. Og hvad er det for en slags honning? Jamen, det er blomsterhonning. Der er to slags. Der er en forårshonning, og så en sommerhonning. Og så er der en lynghonning også. Og sommer- og forårshonningen, det er noget, som bierne de trækker hjemme i vores egen have, eller i det område, hvor vi bor. Der har vi 5 stader stående i haven. Og lynghonningen, det er ude fra Rashede, hvor så kører staderne ud i starten af august måned, og så står de derude til midt september. Og så bliver de taget hjem, og så bliver honningen der, den bliver så slynget også. Når det nu er lynghonning, du har et ene sted, ved du, hvad det er for nogle planter, bierne så er ude i Rashede og de steder? Det bliver blandet. Det er fuldstændig vilkårligt. Altså, man kan aldrig vide, hvad det er, de trækker på. Altså, man kan sige, når vi kører dem til Rashede, så er det primært lynghonning, fordi der er jo enormt store lyngarealer derude, men de trækker også på andre ting, fordi man kan tage, altså smagen er forskellig fra år til år, og vi har prøvet tidligere, hvor en af mine gamle venner har, det er jo egentlig ham, som jeg er kommet ud sammen med, han havde pladsen derude, eller havde aftalen med at have den stående der. Og der gjorde vi så det, at vi slyngede fra hans stader, og slyngede fra mine stader. Og så tog man så en smagsprøve bagefter, og der var stor forskel på den. Altså det er jo lidt ligesom med vin, altså det er forskelligt for de lokaliteter, de er. Men også selvom det er samme lokalitet, så du kan aldrig vide, hvad bierne de trækker på. De trækker på lidt forskellige ting. Jo. Hvor mange stader har du? Jamen jeg har 5 på nuværende tidspunkt, 5 stader, som producerer. Og så har jeg på nuværende tidspunkt, har jeg det der hedder 5 små familier, sådan. Hvis det er, der er nogen, der går til hen over vinteren, så kan jeg supplere med de der små familier. Så det er sådan lidt på hobby-niveau? Det er ren hobby, det er det. Altså det er fornøjelse, og jamen, altså, man kan sige 5, det giver jo så meget honning, så det kan jo slet ikke selv spise, så vi er nødt til at skabe med lidt af det, og det er blandt andet her på julemarkedet, at jeg sælger det. Så vi kan roligt kalde det en bibeskæftigelse? Det er en ren bibeskæftigelse, det er det. Det er det. Du kom med en bemærkning, så når vi stod og snakkede sådan lige, da kameraet ikke var på, omkring det der med produktionen af honning. Mm. Hvad var det for nogle tal, du havde der? Jamen det er, altså nu er jeg ikke lige helt sikker på tallene, men jeg mener, at det ligger omkring, altså den indtjening, der er på honningproduktion her i Danmark, jeg mener, det er omkring 40 millioner, at det er. Men den indtjening, der er på bestøvningen, altså det som bierne de bestøver, hvor det er raps og det er frugtplantager og kløvermarker og sådan noget, den ligger på 4 milliarder i stedet for. Så altså det er jo honningen, ja, den der fortravede en, det er kun et biprodukt. Altså det er langt den mindste indtjening, der er i. Det, der er så væsentligt, det er bestøvningen. Og det er jo også det, der er meget op i tiden. Altså man er opmærksom på, at de vilde bier, de har meget trange kår, på grund af, at deres fødemuligheder bliver beskåret. Altså alle de der blomsterne, hegn og vejgrøft og sådan noget, man havde tidligere, de er jo væk. Og det vil sige, at meget af det honning, der bliver lavet i dag, rigtig meget af, det er i byområderne, fordi det er der, man har meget, at man har meget blomster og meget forskellige arter af blomster. En stor del af det, der bliver produceret i det åbne land, altså på landområdet, det er raps. Og det er jo kun en kort periode, det er foråret, hvor det er der. Så altså man skal være opmærksom på, og det er man heldigvis også i mange kommuner og mange private sår. Det hedder bivenlige planter, man kan få sådan nogle frøblandinger, som er specielt med bivenlige planter. Og det er sådan noget, at der er ret væsentligt, at man får det ud, både til honningbierne, men lige så væsentligt, eller mere væsentligt til de vilde bier. Så. Ja, men vi må sætte stor pris på vores bier. De bidrager til den danske økonomi, må man sige. Ja. Jo, det gør de. Det gør de. Men meget af det går så også til eksport, fordi at dansk, altså danske produkter er jo kendt for at være rene produkter og være avlet under ordentlige forhold. Det er jo et problem, jo længere man kommer væk, der kan der altså være lidt problemer med, hvor gode produkterne de er. Det er det. Jamen tak skal du have, Niels. Så vil vi gå videre. Så er vi over i en bod her, hvor der er noget spejepølse. Hvad er det, vi finder her? Jamen, det er en vildsvinspejepølse, produceret af vildsvin, som kommer fra Vras, syd for Silkeborg, nede ved Bryrup. Og så er de produceret ved Bjergslagteren, nede ved Horsens. Og det er ren vildsvinekød, og så lidt forskellige krydderier, 3 slags. Enebær,
peber og chili hvidløg. Og det er sådan et højkvalitetsprodukt. Det er økologisk vildsvin, så de er ikke så vilde. Det er tamme vildsvin, som man kan sige på den måde. Det lyder jo ganske lækkert. Nu, hvor vi sender det her, der er julemarkedet jo overstået. Hvor kan man finde sådan slags lækre varer ellers? Jamen, dem har vi i noget, der hedder Korshøjs Køkken, som ligger i Engesvang. Og vi har en lille catering-forretning derude, hvor vi også sælger nogle af de her specialiteter, hvis folk kommer ind og beder om det. Så der kan man købe både lidt pølse, og man køber noget rullepølse, vi selv har lavet, og der er nogen, der køber sild til jul, og så har vi en lille vinhandel der også med økologisk vin. Så det hele det er økologisk? Rullepølsen er lavet af fritgående gris, så den er ikke økologisk, men den er ude fra Gassø, fra Skovgård, så det er sådan lokalt produceret, kan man sige, men ellers er det økologiske varer, ja. Ja, men vi må jo heller lige efterprøve, om det skulle være godt. Det er vildsvine spejepølse, der har jeg altså aldrig smagt. Godt nok sagde han, at han havde været tamt vildsvin, så jeg tør jo godt at spise det. Ja. Der er en god, kraftig smag i den. Den er rigtig god. Det er altså lækkert. Den er god, det må jeg sige. Og så har vi jo vin her. Er det også lokalt produceret vin? Ja, det er så lokalt produceret i Spanien, i EU, kan man sige. Nej, det er spansk og fransk og italiensk vin, vi har. Men det er fra små økologiske producenter, som vi kender. Og det samme er vores olivenolie, som kommer fra Sicilien. Det er en sådan højkvalitetsprodukt. Og i de her tider, hvor der er meget snak om oliens dårlige kvaliteter, så er det jo rart at have noget, der er rigtig godt. Nu er det jo ikke første gang, der holdes julemarked herude på Kirsberggården. Er du her hvert år? Jamen, det er andet år, vi er her, så vi er på den måde lidt nye, men det er fint. Det er et dejligt sted og velbesøgt. Du har tilsyneladende været tilfreds med salget så sidste år? Ja, det var fint nok, så vi tænkte, det skal vi prøve igen. Og så har du en fornemmelse af, at det er bedre i år? Det er svært at sige. Måske, men nu må vi se, hvordan det går resten af dagen. Tak skal du have. Jeg står som Berit Halkær, som også er herude på julemarkedet på Kirsberggården. Og Berit, der er en masse flotte kunstneriske ting her. Er det dig selv, der har lavet det? Det er det, ja. Og hvad er det for nogle ting? Det er keramik, og det er powerpolim og træmasse. Og lidt i formbar beton har jeg også lavet. Sådan en flot ting her. Kunne du ikke lige tage den her op og fortælle lidt om den, hvordan du laver sådan noget der? Det ligner jo bronze. Ja. Men det er sådan set powerpolim og stof, hvor du så tager stoffet og går det ind i limen og ja, putter det på, modellerer. Og så bagefter så behandler du den og maler den, ikke? Og så kommer det netop til at se, altså, hvor du patinerer den også med bronze. Så det kan godt se lidt metalagtigt ud. Jamen det gør den faktisk, og du er inspireret fra Venedig. Det kan man godt sige, ja. Dejlig sted. Har du været ude at sejle i gondol? Nej, men jeg har været i Venedig. Og så har du noget keramik her. Den må vi da lige, hvis du lige, den er da fantastisk flot. Hvis du lige står lidt med den i hænderne, så vi kan få et nærbillede af den. Men det er jo ikke, sådan, det er jo ikke specielt jul, men det er julegaver, du står og sælger her til julemarkedet. Ja, og så også dekorationer. Og dekorationer, ja, det er, ja, ja. Det er rigtigt. Det er og det er jo en fantastisk flot vase at have stående, og så have noget julepynt i eller noget. Det kan man sige, ja. Yes. Meget, meget spændende at arbejde med. Er det første gang, du er herude? Det er det, ja. Ja, det er det. Og faktisk lidt ved et tilfælde, men jeg synes, det har været en rigtig dejlig oplevelse. Ja. Du er tilfreds? Det er jeg. Og dig kan vi så finde til næste år igen? Det er jeg sikker på. Okay, ja. Tak skal du have, Berit. Ja, godt. Her har vi Bente Billeskov, og du laver forskellige julekranser og juledekorationer, Bente. Ja, det gør jeg. Hvad er det for noget, du har? Jamen, det er forskellige adventskranse, sådan lidt anderledes også. Du kan se, at du kan få sådan en leopard adventskranse, ikke? Hvad er det lavet af? Fordi det er da noget det er, specielt. Jamen det er bare det er stof, jeg har viklet om en krans. Og det her, det er, betonforme. Så, jamen som du kan se, der er lidt af hver, der brugt nogle ting, jeg har fundet i haven og andre steder. Og der står også en her, herover en lidt større dekoration, kan jeg se. Ja. Det er jo for eksempel, hvis man har en entré eller en gang, så synes jeg sådan en kunne være flot at have stående på gulvet. Er det første gang, du er herude på julemarkedet? Ja, ja.
Så det er lidt sjovt. Der er en helt særlig stemning herude, synes jeg. Det er lidt koldt her, men med tøj nok, så går det. Og hvis det fortsætter til næste år, så er du at finde herude? Jamen det kan godt være, ja. Ja. Du skal lige se, hvordan det går. Ja. Ja. Yes, jamen tak skal du have. Flotte ting. Jeg ved ikke, om børnene de kigger med her, men hvis ikke de gør, så kald lige på børnene. For jeg har faktisk en lille overraskelse, eller skal vi kalde det en stor overraskelse. For om et øjeblik får vi lov at snakke med en helt speciel gæst. Og han står lige her. Det er selveste julemanden. Jeg skulle lige høre fra mange af børnene, der ser med her. Nåede du at få afleveret alle gaverne juleaften? Ja. Det gjorde jeg. Jeg var færdig klokken 22.12. Fordi der var nogle af børnene, der ringede og sagde, at de ikke lige fik den gave, som de havde ønsket sig. Og tænkte, om det var, fordi du ikke nåede at komme rundt omkring dem. Nej, det er så, fordi der er blevet sket en forbytning ned i sækken. Så det må vi gøre noget ved næste år. Så du lover, at der bliver lavet om på det til næste år? Helt sikkert. Helt sikkert. Hvordan er det at være julemand her på Kirsebærgårdens julemarked? Det er meget sjovt. Det er hyggeligt. Det har jo været her i mange år. Det er jo Karl og Lise, der har startet det her. Og det er så ikke så meget dem, der gør det mere. Vel? Altså, det er honningmanden og hans kone, der står for det nu. Og så har de så sagt til mig, at du hører stadigvæk til her. Og det synes jeg, det er sjovt. Nu står du jo med en harmonika. Kan vi lokke dig til at give et nummer på harmonikaen? Ja, det skulle nok kunne gå. Så synes jeg da næsten, at vi skal lige høre et nummer, skal vi ikke det? Åh jo, vi skal så have en julemelodi, jo ikke? Jeg prøver, om jeg kan fange en her. Så lige et sidste spørgsmål til julemanden. På grund af den her klimaopvarmning, hvad så med din bolig deroppe i Nordpolen? Mærker du noget til den endnu? Det ender jo nok med, at vi skal have jul under kernen. Det er jeg bange for. Men indtil da, der klarer vi os. Okay, jamen, så er vi rolige. Ja, det er godt. Tak skal du have. I lige måde, tak. Karl, jeg skal lige høre det med børnene. Du netter jo juletræer, ja. Men du tilbyder også at nette børn. Ja, altså det var i går, der kom der en familie og spurgte om, kan vi få vores barn nettet? Så sagde jeg, ja, lad os prøve det, jeg har aldrig prøvet før. Så vi gik op til trakten, og så sagde til dem, nu må du stå en i den anden ende af trakten og tage imod barnet, når det kommer ud. Så stoppede vi barnet i, og der kom net på, og han blev trukket igennem. Og så... Så sagde han, så vil jeg gerne have et billede af ham. Så rejste han sig op, og så tog jeg et fotografi af ham. Og han blev transporteret hjem med net på. Altså normalt, eller mange gange, når man transporterer juletræer hjem i net, så ligger man på taget. Men drengen der, han fik lov at komme ind i bilen. Ja, men det kan jo kaldes en alternativ børnepasning. ja. Men Karl, Kirsebærgården har jo en særlig betydning for dig. Ja. Og vi lavede jo et indslag for noget tid siden, jeg tror det var uge 47, ja. Omkring Kirsebærgården, at du ønsker at bevare Kirsebærgården. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo, min bedstefar byggede gården i 1929, og var en meget driftig mand. Han var kreaturhandler, og faktisk ikke var med i gårdens drift, men tog rundt i hele Jylland, Fyn og handlede kreaturer.
Og han har så åbenbart fundet midler til at bygge så stor en gård på det her dårlige jord. Og jeg synes, min far overtog det så senere, og så overtog vi gården i 77. Og jeg synes, at man bør være taknemmelig over for sine forfædre, som har skabt det, som vi nu har glæde af. Så derfor har jeg bedt kommunen om ved kommuneplansrevisionen at tage mit ønske med om, at gården bliver bevaret, ikke bare mens jeg er her, men også for eftertiden. Fordi at befolkningen bruger det så meget til mange ting. For eksempel som nu julemarkedet, bryllup og ja, konfirmation og fedt- og kusinefest og alverdens kunstudstillinger er der to gange om året. Ja, vi har jo været ude og lave flere udsendelser her på Kirsebærgården med kunstnere, ja. Der har udstillet herude. Ja. Så jeg kan forstå, at Kirsebærgården bliver også brugt rigtig meget sådan til kulturelle formål. Ja, det gør det. De sidste år har det været et par kunstudstillinger om året. Og allerede nu er den udlejet i påsken til den forening af kunstnere, som hedder Silikagen inde i Silkeborg. Så de har hele påsken at udstille i. Silkeborg mistede jo et rigtig stort og godt udstillingssted nede ved papirfabrikken for nogle år tilbage. Ja. Kunne det være en mulighed, at man indrettede Kirsebærgården som et udstillingssted for kunstnere? Ja, altså hvis man vil tage det med de simple forhold, der er. Jeg har i mit bestræbelse på at bevare gården, har jeg haft kontakt til kulturchef John Bøgelund Frederiksen, og han har været ude at se det. Og jeg foreslog ham, at man drog det ind i kommunens planer, at det blev afløst for papirfabrikken, kulturspinderiet. Jeg ved så ikke, hvad det går over til, men muligheden var der da. Og atmosfæren derinde, det finder man jo ikke andre steder med sådan nogle rum. Jamen, Carl, vi vil jo håbe det bedste for Kirsebærgårdens fremtid. Hvis man lægger mærke til, så har de en kegleformet form. Og det har de, fordi jeg går rundt ved alle træerne og formklipper dem. Altså klipper gren af, så de har den rigtige størrelse og ikke bliver brede. For folk i dag, selvom man har store hus, så vil man ikke have de juletræer, som er brede. Så derfor går jeg rundt og klipper dem alle sammen. Og for eksempel det juletræ, som lokalrådet har rejst ved dagligbrugsen i Sejs, det er et, de har fået foræret af mig, som også er formklippet. Fordi jeg synes, dem, de har rejst tidligere, det kunne man ikke være bekendt. Derfor ringede jeg til dem og spurgte, om de ville have et ordentligt juletræ i år. Så sådan blev det. Okay, men der bliver jo julemarked næste år også. Når vi sender det her program, det er et program, vi sender i juleugen. Altså det første gang, det bliver sendt, det er jo juledag. Ja. Og så har jo folk nok haft deres juletræ eller... Men til næste år har I julemarked igen. Ja, altså Niels Inge, som står for julemarkedet nu, snakker allerede om næste år. Og det håber vi da på, at de får igennem. Eller de kan klare. Fordi det er et stort... Det kræver mig, at arrangere sådan et julemarked med så mange. Sidste gang, hvor jeg arrangerede det i 2010, der havde jeg engageret hjemmeværendes politi til at dirigere trafikken her. Og der gik der tre... politifolk og dirigerer trafikken her.